Hei til deg, det er en video som jeg laver for å gi en kamerat noen tips, og jeg skal ikke glemme å si navn på deg, min ven. Jeg vil bare lige give dig nogle tips om sommeren og vores. Hvad skal vi tage først? Først så vil jeg gerne lige forklare dig om de her runer her. Jeg vil anbefale dig til at starte med at skaffe nogle træstjernede de her sådans, HP runes, fordi at det giver, at når, for hver to du har på af dem, så giver det en væsen af 15% ekstra i liv, 15% af deres liv. Altså hvis du går herinde og inden for 15% af det liv, der står heroppe, ekstra oveni. Og derudover, så vil jeg også anbefale dig ved rune 2, 3 og 6, at der går du hovedsageligt efter at have procent damage, og ikke bare de der almindelige damage nogen, men procent damage. Jeg vil kraftigt anbefale dig ikke bare gøre det ved at farme ved de her normale steder her, fordi de har ikke startsenchantments og så videre i den lure der. Gør det ved at bekæmpe gianten her en masse gange. Jeg mener hvis nok allerede når du er en level 6 stykker og så, eller noget i den stil der, så skulle din væsen være stærk nok til at besejre den første giant. Og lige en sidste ting, hvis du vælger at starte forfra for at gøre tingene helt rigtigt efter min råd, så vil jeg anbefale at skille dig af med ham der sværfyrdrengen der fra starten af, og kun kæmpe med de to andre. Altså, hvis du vælger at starte helt forfra, så vil jeg anbefale, at du kun kæmper med hende her, og ham ulven her, hvor har vi ham henne, ham der. Men skil dig af med ham her, fordi han er elendig, han er simpelthen ikke værd at beholde, simpelthen. Så skil dig af med ham, og bare nøjes med at bruge ulven og hende her i starten, igennem den første niveau her, først i normal sværhedsgrad, og anden niveau. Når du så har gjort det, så koncentrerer du dig udelukkende om at, så lige i starten for lige at få udfyldt dine runefelter, så gå efter at skaffe niveau 60 stjerne runer ved den første her. Når dine væsener er i level 14-16 stykker, så kan du bagefter prøve på at klare den på hard mode. Men lad være med at gå videre i historien. Og så når du har udfyldt din væsenes runer, så kan du så gå i gang med at klare de her giants her. Og der skulle du gerne være i stand til at klare at besejre de første to i hvert fald. Godt. Når du har klaret de første to områder, så bliver der låst op for nogle challenge her, og den her den bliver låst op. Og der får du awakened væsener ved nogen af dem. Hvor har vi det henne? Nej, det er det ikke. Men efter du har klaret tredje område, men i første omgang bare bekæmpe giants. Og koncentrere dig og se om du kan klare nogle af de her quests heroppe. Men når du har klaret den der giants der, så får du den opgave, at du skal tjekke giants info. Det skal jeg nok lige vise dig nu, hvor det er indenunder. Når det er, at du går ind under battle, chaos dungeon, og er under giants, så trykker du på strategy info. Og når du så har været herinde, så kan du så gå tilbage ud her. Og voilà. Og jeg har faktisk ikke engang selv gjort den nu på den her bruger. Og voilà. Og så kan du sige collect shannon. Og det er så din. Og der får du så allerede din første, allerede i forvejen, awakened væsen. Og så er hun
herindunder. Collect, og så har du allerede en Awakened væsen. Når du så har gjort det, så er den næste challenge herindunder, at du skal klare 3. floor. Og så får du allerede der en rimelig stærk 3-stjernet Awakened væsen. Nemlig Air Griffin, som hedder Bernard, sjovt nok. Men der skal du bare klare 3. floor, og det er heller ikke særlig svært. Det er den her, der skal du bare sørge for at have ildvæsener, for at klare ham nemt. Som er cirka i level 15, 14 stykker i hvert fald, og så har du sat dine runer over på dem. Indtil din karakter er i level 15, så er det gratis at tage dine runer af igen. Men derefter så begynder runerne at koste at tage af, i Mana Stone. Og en sidste tip, lad være med at bruge dine Mythical Scrolls, før du har en 10-20 stykker, gerne. Spar dem op, fordi for det meste så er det bare 3-stjernet væsen, du får. Så spar med dine Mythical Scrolls op. I hvert fald i forhold til, at du kun er lidt 7-8 stykker nu, ikke også? Start fra bunden af igen, og så følge de råd her, jeg har givet dig. Men det var i hvert fald det. Lad mig se, hvad der mere. Events. Jeg skal nok lige give dig besked, hvis der er nogle specielt heftige events, som ikke tager helt vildt meget tid, i forhold til, at du har meget travlt med arbejde og så videre, den du er der. Men jeg skal nok informere dig, hvis det lige er en speciel event, der giver rigtig godt, men som ikke er enormt tidskrævende, og forklare dig, hvordan jeg også lige laver en video ligesom den her, og hvor jeg forklarer dig om den her event, og hvordan den fungerer, og så videre, den du er der. Var der mere? Angående hvordan du nemt får Mythical Scrolls, der vil jeg igen anbefale dig at farme en del ved Giant'en og sælge alle runer, du får, undtagen til HP's og Attack Runes. Attack Runes, der er der et A på runen, men som er 3 eller 4 stjernet. Men jeg vil anbefale dig, at du gør det. At du går igennem her på listen, og du får låst alle felt op, hvad det nu koster. Hvert felt koster i Mana Stone, og hver anden felt koster i Crystal, så det låser op. Så det er sådan, og det er sådan set det eneste i spillet, du skal bruge Crystals på foreløbig i den første lange tid. Det er for lige at felt her låst op. Nu er her ved mig for eksempel, er der lige en af de her Shadow Runes, og den er faktisk okay stats. Jeg kan godt være den anden i stedet for Resistance Protestant, men den er okay. Så den køber jeg nu for eksempel. Men det du gør for at finde Mythical Scrolls, det er, at du simpelthen bare går listen igennem igen, når du har låst alle felterne op, og så trykker du refresh, og siger ja, til at refresh den, og så se, er der man noget bedre denne gang. Og sådan går du den igennem igen og igen, og så er der bare nogle gange, hvor der er en Mythical Scroll der. Det er bare lidt tip, hvordan du kan få Mythical Scrolls, men ellers så får du også en Mythical Scrolls en sjælden gang imellem, hvis du er heldig. Så er vi The Giant, Dragon og Necropolis, der er du nogle gange meget heldig at få en Mythical Scroll som belønning. Men det er ikke særlig ofte, det sker, så der skal virkelig farmes løs. Så det bliver nok tage en del tid. Men det var vist de tips, jeg havde for dig for denne gang. Fordi jeg skal også være opmærksom på, at den ikke skal vare alt for længe, det her. En sidste ting, bare roligt. Du får også 3-stjernet og 2-stjernet af de her, og dem, som er klar til at blive udviklet med det samme, at man får dem. Lad være med at bruge dem som XP materials, men brug dem udelukkende til at udvikle dem op. Ved 2-stjernen sørg for, at eventuelt som jeg gør nu, at... Med 2-stjernen sørg for at gøre det, at du udvikler dem op til 3-stjernen. Sådan at du har dem til, når du har et 3-stjernevæsen, du har levelet op.
Og det bruger jeg også gerne til at få dem her til at blive til en 4-stjerne. Sådan at når jeg engang har fået min 4-stjerne væsen her awakened og så videre, du er der, for jo flere stjerner de også er, jo dyre er de at få awakened. Men når jeg engang har fået dem awakened op, så udvikler jeg dem først op i næste level. Den her har jeg så ikke husket at awaken og så videre. Jeg har gjort en del fejl, den der bruger den engang i sin tid. Men det er jeg i gang med at få rettet op på min Facebook-bruger igennem. Ja, det er den, der er igennem min Facebook-bruger. Men jeg har to bruger på min Facebook-bruger, og to bruger på min Google-account-bruger, og så har jeg på den anden mobil to bruger på en anden Google-account-bruger. Så jeg har i alt 6 bruger, faktisk. Men det var alt for denne gang, Patty. Det var dit kælenavn. Folk ved jo ikke, hvem du er af en grund, men vi snakkes. Hej hej.